Det er godt nok længe siden, jeg har set denne her. Masser af ting, man leder efter. Det er næsten umuligt at støve op på CD. Men til gengæld kan du altså finde det på LP. Der har vi det hvide album på Mobilis. Det er jo altså en klassiker, ikke? Da jeg var ung, var der ikke nogen på min alder, der hørte jazzplader faktisk. Det var der ikke. Men det er der altså i dag. Der er al mulig god grund til at synes, at LP'en er et fantastisk medie, og det er en god indgangsvinkel til at interessere sig bredt for musikhistorien. Altså jeg siger, at hvis det skal være ordentlig musik, så skal det være sådan, at jeg har lyst til at danse til eller synge til. Det er simpelthen så skønt. Men plader, det er... Jamen det er... det er jo livet. Den er jo hammerbillig i forvejen. Ikke? Man skal lige se, hvor pæn den er. Fordi det er rigtig billigt, det her, kan jeg fortælle. Den er godt havet, men prisen er også efter sådan. Det kan jeg ikke rigtig give dig noget rabat på, det her. Det er desværre for spændende ting. Beklager. Ja. Altså, jeg tager jo det hele, altså alt, hvad der kommer, men altså, min egen filosofi er at have så bredt et udvalg som muligt. Altså, der er i princippet ikke noget, der er bedre end andet. Altså, der skal være det hele helst, fordi der kan være de sjoveste ting, som ikke bliver lagerført i andre forpladeforretninger. I kraft af, at der er så bredt udvalg, og priserne er meget rimelige, så har folk jo mulighed for at eksperimentere lidt, uden det kommer til at koste en formue. Og egentlig prøve noget, som de ikke vil gå ud og give store penge for. Det her det er sådan såkaldte undergrund.